Hvad siger YouTube, og velkommen til i dag, der er der en commentary med mig på Nuketown 2025 Domination. Vi starter meget godt ud her med et triple kill. Jeg synes, det var sådan en rimelig fed start. Men ja, jeg vil gerne snakke lidt om en der, hvad hedder det, skrev på en kommentar i går på den video, jeg lavede. Han hed Minecraft for Sight. Den video, eller ikke video, jeg ved, lige inden jeg siger det, undskyld, der er lidt lag her. Det er selveste 3-8'eret. Jeg troede engang, at det var DxTurret, der laggede, men det var det ikke, det var faktisk bare den her video, der laggede. Men Minecraft for Sight, han skrev en kommentar til mig, og det, jeg kunne rigtig godt lide den kommentar faktisk, han sendte, fordi at jeg troede sgu ikke, jeg ville få sådan et feedback på den, eller ja, jo, feedback på den. Jeg troede bare, jeg ville få totalt mange dislikes eller et eller andet. Men det gjorde jeg ikke, det er jeg glad for. Og jeg vil også gerne lidt snakke om subs i dag. Men Minecraft for Sight, han sendte en kommentar til mig om, at det var sgu meget godt, at jeg turde at sige det og sådan. Fordi at, altså, jeg har aldrig nogensinde sagt det engang til mine bedste venner. Så det har været rimelig mærkeligt at dele det med YouTube, men nu ved I det også. Og så også hvorfor der ikke kommer så mange videoer, nemlig. Det kan også være derfor, fordi jeg, der er sket et eller andet, jeg skal et eller andet vigtigt. Men jeg har jo fødselsdag her på lørdag, og der skal nok komme en fødselsdag special. Det skal jeg nok love. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid videoen kommer til at vare. Hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skulle lave, så skriv en kommentar. Og lidt om subs. Jeg har set, der er faktisk rimelig mange folk, der har undersubbet kanalen. Enten så er det fordi, at Frederik, han ikke er på den her kanal mere. Eller også så er det fordi, at jeg har været lidt inaktiv. Det ved jeg sgu ikke. Og jeg vil også gerne spørge, om I vil være sød at skrive, hvorfor det er, I disliker videoen, sådan, så det måske kan være at gøre noget bedre, eller om det bare var fordi, at jeg kom til at sige et eller andet lort. Og jeg ved ikke, hvad jeg gør lige her. Det er rigtig lang tid siden det her game faktisk var lavet. Det var faktisk den dag, Nuketown 2025 kom ud gratis for alle. Og der spillede den, fordi der var også double XP weekend. Og jeg spillede det fra fredag til lørdag, 24 timer i døgnet faktisk. Jeg gik ikke i seng. Og jeg kom i prestige 4. Jeg ved ikke, hvor meget level jeg er i nu. 27 eller et eller andet. Prestige 4, level 27. Og ja. Men altså, hvis I har nogle gode idéer til, hvad jeg skulle lave på lørdag. Eller bare lægge en video ud på lørdag. Kan jeg altid bare lave den, for eksempel om et team. Eller der tror jeg slet ikke, at det her er renderet ud overhovedet. Men det kan jeg ikke sige til jer, fordi I ser den her video lige nu. Men jeg kommer nok til at lave en video inden lørdag, fordi jeg tror ikke, jeg kommer til at være på min computer på lørdag, fordi at jeg får gæster. Jeg får kun én gæst. Min kusins søn kommer på besøg, fordi at han skal passes, og vi kunne ikke sige nej, fordi der var ikke nogen andre, der kunne passe ham. Og der har også været noget med, min mormor skulle herind. Jeg ved godt, I tænker sikkert, hvor fanden skal vi vide det her, men jeg synes bare, at jeg lige skulle sige det, fordi at det også, det hænger lidt sammen til det, den video, jeg lavede sidst i går. Min mormor skulle også have været her, så sagde til min mor hele tiden, jeg gider ikke at have min mormor med. Og grunden til det er, at sidste år, der var jeg på det der julemarkedet. Og jeg kunne ikke holde fødselsdagen med min mor og far og min storebror alene. Og så bare, at min kusins søn kommer, det er okay, fordi ham kan vi ikke sige nej til, ikke kommer. Fordi at han bliver faktisk halvandet år her på lørdag også. Så han er også en slags fødselsdag, hvis man kan sige det sådan. Altså der har ikke været så meget ellers. Har ikke lavet så mange ting. Jeg skal se, hvad er mit score her. Den er 26. Okay, score.
Altså, ja, hvad skal jeg snakke om? Ikke, jeg har ikke noget andet. Nu begynder alle anden runde. Jeg ved ikke, om jeg skulle lade videoen køre ud her med noget musik, eller hvad fanden jeg... Nej, jeg ved, det gør jeg ikke. Jeg tror, jeg stopper videoen her. Og husk, hvis I kunne lide den her video, så like. Og hvis I ikke kunne lide den, så skriv i kommentarerne, og så dislike. Og men ellers, tak for jeres feedback på den her video, hvis I skriver nogle gode, positive kommentarer. Og husk, skriv, for guds skyld, skriv om hvad jeg skulle lave til min sub special. Ej, det kommer nok ikke vildt, jeg springer nok ikke ud fra 5. etage, men... Eller ryger en smøg. Men ja, vi ses næste gang. Hej.